Hvad vil du på kursus i går? I går var jeg på kursus i arbejdsmiljø. Det var jeg også. Hvad var du på kursus i går? I går var jeg på kursus i arbejdsmiljø. Det var jeg også. Spændende. Hvad var du på kursus i går? Jeg var på kursus i arbejdsmiljø. Jeg hedder Lenn. Hvad er du på kursus i dag? I dag skal vi lære at lave en film. På kursus i går? Jeg var på kursus i arbejdsmiljø. Det var jeg også.